rooted. No. Mama, they don't. Very delicate effect. Yeah, exactly. And okay. It feels different. Det er rigtigt det her, det du gør for mig, også i letteren, på letteren her. Det er det meget mere rolige arv, men jeg ser før, den hopper ned i skærmen bare. Og jeg kan være alle steder, når man tager til det, og du finder med. Nej, det er så næsten, det er rigtigt. Som højde, der giver det der god mening. Wow. Det er Let's see it. This one is better than this. Okay.